Hvad så? Det er Benny. Men jeg kalder mig for Slidt, og jeg har suffet ham der Kid hen i YouTube. Og hvad hedder det? Jeg kunne godt lide en sang, men jeg synes, det her er et dårligt budskab. Så jeg lavede min egen. Jeg vil gerne synge den for jer nu. Hvad sætter det der play på? Hvad sætter det på? Hvad siger du til det, Øskan? Jeg har ikke lavet gris, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet gris, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet gris, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet gris, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet gris. Jeg laver parter-gi. Ud på Rav laver parter. Jeg kører den stil med den bemarten vende sig det der. For min parter, der kunne jeg købe alle piger, så jeg har ikke brug for andet end spier. Flustakater og parter, dele de ruller ind på min konto hver dag. Har så mange, der ikke er plads i min sparegris. Nu har jeg ikke en, jeg har tre. Samler op på mønter fra hele jorden. Har fra Afrika, Mellemøsten og fra Norden. Se, der er en mønt fra Egypten. Fik den til min fødselsdag, de sagde, at jeg kunne bytte den. Men det kunne jeg aldrig finde på. For penge, det er alt. Det kan du jo forstå. Penge, det er alt. Det kan du jo forstå. Jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet fris. Jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet fris. Jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet fris. Jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet fris. Facebooken eksisterer ikke engang. Er ikke på Facebook, for det jeg spilder tid. Men på YouTube, så jeg ham, de kalder Kid. Han er cool nok, og jeg kunne lide hans sang. Men jeg kan ikke lide hans fucked up tankegang. For han snakker om mønter, som det er ingenting. Men der er intet i verden, der større end penge. For på Flusta kan man købe hvad som helst. Her forleden, der købte jeg for eksempel en kasket. Og alle dem, der før synes, jeg var latterlig, de siger nu, at de synes, at jeg er det shit. Hey, der er ikke nogen andre, der har noget i. Jeg er ikke lavet PA. Jeg har lavet parter. Jeg har lavet parter. Jeg har ikke lavet grøs. Jeg har lavet parter. Jeg har lavet parter. Jeg har lavet parter. Jeg har ikke lavet grøs. Alle vil være en del af min ting. Ding, ding, ling, ling. Alle vil have nogle af de her fucking penge. Ding-a-ling-ling, ding-a-ling-a-ling-ling. Se hvor mange der er. Alle mulige steder fra. Jeg har ikke lavet gris. Jeg har lavet parter. Jeg har lavet parter. Jeg har lavet parter. Jeg har ikke lavet gris. Jeg har lavet parter. Jeg har lavet parter. Jeg har lavet parter. Jeg har ikke lavet gris. Jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet grøs. Jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, jeg har lavet parter, har ikke lavet grøs. Træsborg fra Øbrygge.